Der er lige to oppe på toppen af bjerget, og så er der to andre et eller andet sted. Ja. De er over vest. Ja. Og her, nej, den tager du. Drik den. Nej, nej! Åh, hvis du har gjort det. Fuck, du er tæt på. Tror de er fight derovre? Nej. Og vi skal have før, vi skal have nej, jo, jo, de er fight herovre, herovre. Kom. Han er der. 115 på ham den ene. Kan vi rifte op på bjerget, Sean? Kom. Øj, ja. Ej. Åh. Skål op. Rødde på den ene. Ja. Wow, virkelig han fucker op for sig selv, man. Nå, jeg har den ene. Jeg skal komme ned. Fuck yeah. Ja. Fuck, jeg fik ham godt der. Han kommer nu. Jeg skatter ham 15. Ja. Nå, så. Åh, han er ikke mere, han er ikke mere at leve tilbage. Rift. Hvad er det, Roy? Nej, lost den. Åh, ja, okay. Sådan, man! Fuck en kombi, jeg lavede det her, man! Jeg heavy snipede hans væg, og så shotgød ham lige efter, man! Fucking lille duder, man! Det er faktisk pølse om dig, der. Oh. Ej, jeg vidste det. Hva? Gør jeg ikke? Eller hvad? Mav! Der ramte jeg kun for 10! Hvad fuck er meningen? Wow, hvor blev du af? Hvad? Du slog dig selv ihjel, jo! Fuck! Væk du ham? Ja, jeg gjorde. Han. Det er Sean. Ja. Åh, oh, tak. Hundrede for en.
skal du alt for højt op. Michael, du er rimelig højt op. Ah, men så når de skyder Michael, nu. Michael, vi selv tænker, du er alt for højt op. Vi prøver også at komme tilbage igen. Ja, nu kommer de mod os jo. Det er mig, de skyder efter. Sådan er det. Jeg er ikke lige god i hver game. Læg dig. Næh, har I noget shield? Ja. Han er lå helt over. Så. Jeg tror også på ham den sidste. Ham den røde. Hvor fuck blandt smakker I ham herovre? Han er der. Skyld bazooka skulle vi se på, hvor han løber. Åh, jeg fik ham! Læg dig. Det er kun de to hernede, ikke? Jo. Han er ude i stormen, ikke? Jo, han er. Nej! Jeg vil have mit 10. kill, mand! Jeg skulle have mit 10. kill! Og på bakken. Mod sydøst. Men den begge to der, vel? Ja. Det er ligesom om, det er en landning derinde bag mig. Læg dig. Så er den der. Vi stormer. Læg jer, mand! Læg jer, mand!